Men jeg har faktisk gået hen og fået mig en kæreste i løbet af lockdown der. Og det er jeg ikke særlig god til. Der sker det. Jeg sidder og ser Dr. Phil en fredag aften. Jeg hygger rigtig. Sådan det. Jeg elsker Dr. Phil. Vi har mange ting til fælles. Han redder verden og... Ja, det gør jeg ikke helt, men vi har samme hårgrænse, så den har vi da. Den har vi da. Men jeg sidder rigtig og hygger, og så lige pludselig så sidder min kæreste, så sidder hun og kigger helt forelsket på mig. Så jeg skruer op. For jeg tænker, nu vil hun nok snakke om børn eller andet pis. Det er det sidste, jeg har råd til, det er helt sikkert. Så siger hun, skat. Ja. Lige nu, der føler jeg bare, at jeg kan fortælle dig alt. Ja, sådan har jeg det også med dig. Så tænker jeg, den klarer du sgu meget godt, den der. Det var det. Så bliver hun ved. Så nogen ikke bliver sur. Ja. Så siger hun, jeg har altså engang rådet en joint. Okay. Du er da helt sindssyg, hva'? Fortæller du mig ikke, du engang har drukket sur mælk, fordi så er du da fuldstændig psykopat. Så tænker jeg, var det det? Og det dummeste er, at jeg er konkurrencemenneske. Så min første tanke, det var bare, den tror jeg godt, jeg kan toppe. Så uden at tænke, så siger jeg bare det første, jeg falder ind. Jeg siger bare, fint, jeg har engang været sammen med en prostitueret. Så går hun fuldstændig amok. Det var ikke en konkurrence, det her. Og det værste var, det passer engang. Jeg løg bare for at vinde for helvede. Så sidder jeg der som sådan... Klam lille løgnermand. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg går fuldstændig i panik. Hun begynder at råbe og skrige alt muligt af mig. Jeg tænker, så for satan, hvad gør jeg nu? Hvad gør jeg nu? Så en af spørgsmålene, hun stiller mig, der er, hun råber og råber. Jeg tænker, jeg går fuldstændig. Jeg sidder og håber på, at Dr. Pilleren hopper ud af fjernsynet. Der, lige, der kommer ikke nogen hjælp. Så en af spørgsmålene, hun siger, det er, hvor mange du så har været sammen med? Jeg tænker, jeg redder den her, så du løber den anden vej, Peter. Så siger jeg bare, to. Ja. Så stod vi bare og kiggede lidt på hinanden. Så siger hun, hvem? Åh oh, ja, ja. Ja, det er jo så dig og hende luderen, jo. Og, så siger hun,